En særudstilling med navnet Ro er åbnet på Museum Silkeborg, og for en af de udstillede fotografer har det ord en særlig betydning. Fotograf Christian Breinbjerg begyndte nemlig at tage billeder af naturen i foråret 2022, netop fordi han trængte til ro efter et stressforløb. Han ville væk fra storbyens stress og jag og ud i naturen. Derfor rykkede han fra København til Søhøjlandet, hvor han er kommet som barn. Og i dag er han prisvindende natur- og landskabsfotograf. Velkommen til, Christian Breinbjerg. Tusind tak. Hvad er det ved naturen omkring Silkeborg, der får dig ned i gear? Jamen, for mig handler det om at finde den her ro og gå på eventyr i naturen, som jeg selv oplevede som barn. Og for mig er der ikke noget, der måler sig med at komme ud og bare blive et med naturen sammen med mit kamera. Ja, for der er jo mange måder, man kan være ude i naturen. Hvorfor er det lige med dit kamera i hånden? Jamen, jeg tror, du kan spørge nogen, der har gået tur med mig. Fordi som fotograf, der ser jeg motiver overalt. Og jeg kan stoppe op og stille mig et sted og sige, sikkert et fantastisk træ eller et eller andet. Nogle andre vil bare gerne afsted og gå en rute. Jeg skal bare ud og finde et sted, hvor jeg kan sidde, og det kan sagtens være en time ad gangen for at vente på det helt rigtige øjeblik. Ja, for hvordan er det, du griber den her opgave med naturfotografi an? Jamen, det er faktisk et resultat af en større planlægning ofte. Det kan være i forhold til solopgangen, det kan være i forhold til årstiderne. Og så planlægger jeg simpelthen i løbet af året, hvad jeg skal ud og fotografere. Jeg kan se, hvor solen stopper og hvornår den stopper på forskellige tidspunkter. Og så leder det alt sammen frem til, at jeg ved cirka hvilken dag jeg skal tage afsted og kigger på vejrudsigten, og så kan jeg stå det rigtige sted på det rigtige tidspunkt. Og hvad er det for en stemning, du gerne vil give videre til os, der ser på dine billeder? For det første er det min kærlighed til naturen. Det er der alt mit arbejde stammer fra. Og jeg vil gerne vise den ro, som jeg selv oplever ude i naturen. Og det er også ofte det, jeg hører, når folk ser på mine billeder, at de mærker en ro, når de kigger på det. Og det er jeg utrolig glad for, fordi det er netop det, jeg gerne vil vise frem. Og hvis vi kigger på et af de billeder, der er lige bag dig der, altså der er jo noget helt særligt over tågen og over spejlingen i vandet og sådan noget. Er det noget, du tænker over, når du ligger der på lur efter det helt rigtige billede? Det er det. Jeg tænker meget over tingene. Lige præcis det billede der, det tog mig 2,5 år fra jeg første gang så øen, til jeg fik de helt rigtige forhold. Og det var simpelthen fordi, jeg vidste, at der skulle lige præcis være den rigtige tåge, der fik øen til at træde frem og ikke falde i med baggrunden. Så tager man det ud på en normal dag, så vil man se øen, man vil se de samme ting, bare ikke på samme måde. Og det er det, jeg jagter. Det er det der helt særlige øjeblik i naturen, hvor den lige viser sig fra sin allerbedste side. Og hvordan kan vi andre lade os inspirere af dig, hvis vi vil ud og finde ro i naturen? Tålmodighed. Det er vejen frem. Man kan ikke bare gå ud og knipse løs. Det kan man lære meget teknisk af, men de helt rigtige øjeblikke, dem skal man altså være rigtig tålmodig med. Og man skal også vide, at det ikke er hver dag, man får det gode billede. Der kan ligge tusindvis af billeder bag sådan et fotografi, inden det helt rigtigt kommer. Du skal have tak, fordi du kom med her. Mange tak for invitationen.